Halløj så alle sammen, og vi er tilbage. Vi skal spille inde på en anden server i dag, der hedder Hypixel. Og vi skal spille noget, der hedder Cops and Crimes. Det er næsten ligesom GTA. Nej, ikke GTA, Counter-Strike. Og måden man køber på, det er ved man trykker i den her, og så kan man bare købe herinde, men jeg har... Alright, let's move out. Jeg har 0 kroner. Nej, jeg har 220, så jeg har ikke nok til at købe noget lige nu. Du skal... Jeg tror jeg var lidt højt, for det var det i hvert fald for mig. Nå. Ja. Yeah. Så døde jeg allerede. Jeg har ikke spillet, jeg har spillet det et par dage, og jeg er stadigvæk ikke blevet sådan mester til det. Men det går ud på, det er, at nu skal jeg være, jeg er rød. Det er så mig, der er terroristerne, så mit hold, vi skal enten over til A eller B, for så at plante bomben, og så få den springet og sprunget. Og så er de blå, det er så de der cops der. De skal så dræbe alle sammen, og hvis bomben så noget er sat, så skal de så nå og de der demontere den, så den ikke springer. Det er der vandt vi. Og så har vi en masse andet, jeg kan gøre med. Okay, vi har 70 kroner, det er ikke helt nok. Og vi er stadigvæk rød, og det er man i, jeg tror det er 3 eller 4 runder. Og så skifter man sådan... Så skifter man sådan noget hold, eller hvad man nu er. Altså det samme hold. Samme hold, men bare en anden farve. Okay, der er 2 der. Øj, fuck, de var heldige. Var. Nå, vi blev skudt bagfra. Okay, ja, vi er stadig gået til hylden og købe noget andet. Kør på der. Jeg har spillet ikke så tit med den her, men det kunne være meget sjovt lige at prøve den egentlig. Og det der blev kastet, det var en smoke grenade. For helvede. Hvad? Nøj, man. Jeg synes bare, jeg dør, og der. Vi har ikke engang fået et eneste kill endnu. Så går vi bare videre. Og i måden skal vi så lagge lidt, jeg kører også kun med 40 fps lige nu. Hvad? Jeg fik headshot på ham. Jeg fik headshot igen, tror jeg. Shit. Jeg troede, jeg var cover. Nederen. Den har jeg godt. Vi fik jeg nåede sgu at få 2 kills. Det er meget godt. Og ham der, han er bedre armor end mig, og det kan man kun få, hvis man er donator, han. Se, nu er jeg så blevet anderledes af kopsene. Og som start køber jeg køber aldrig nogle bedre pistoler lige fra starten. Jeg køber altid bomber og... Altså de her smoke. Jeg køber altid smoke og en granat. Jeg ved ikke hvor god en taktik det er, men det er bare noget... Ja, det har man lige penge til i starten, og det er meget godt. Nej, men så kommer jeg til at lade i stedet for at skyde. Kæft.
Forklub han hen? Han har så også, og det er måske også en meget god taktik i stedet for at bare købe en Desert Eagle. Det er en, det er så en god pistol til at starte med. Det tror jeg skal gøre næste runde. Og hvis man skal huske at droppe sin pistol først for at købe en ny. Købe sådan en der. Det er den her, jeg ved ikke rigtig hvad den gør. Det er bare et diffuser kit. Og jeg ved overhovedet ikke hvad den gør. Jeg har aldrig prøvet diffuse en bombe før. For det ser rigtig indviklet ud. Øj, det skulle jeg ikke gjort igen. Jeg har det med at lade, når den ikke er fuld. Seriøst? Det var altså ikke fattigt der. Og hvis vi lige vil starte med noget, vi kan lige noget game til. Vi tager sgu lige et til game. Altså det foregår på den måde, man går herover. Kigger man her. Det er alle sammen, den her bane, hvis man gerne vil join den, så skal man altid trykke på det skilt. Og den level, den vi lige spillede, det var Temple. Og vi kan godt lige prøve. Der er allerede 16 inde. Og hvis vi nu tager den der igen, så plejer de at join os lige op 2 sekunder. Og så læder, se nu join de alle sammen. Så i læderet, så trykker man, så kan man enten vælge Team A, det er Cops, mener jeg. Og så Team B, det er Criminals. Jeg trykker altid random, fordi vi har sgu ikke noget mod at være begge dele. What? Nå, så er der app. Det er MacBooks. Tror jeg det hedder. Okay, se, der vil bare stå det her. Så står den nede i chatten. Så dropper man den. Kom man. Nå, jeg så lige alle sammen, de bare stod stille, bare ventede på, at de døde. Oj, shit. Nice, så vandt vi. Okay, vi køber. Jeg har faktisk granater, så sagde vi, okay, vi har nok til sådan en der. Så tror jeg, vi tager sådan en. Så går vi herover igen. Nej. Nøj. Var jeg var bare den sidste tilbage, okay. Okay, vi køber en AK. Det er så jeg ikke råd til. Okay, okay. Fair nok. Jeg bryder mig ikke så meget om AK, men jeg kunne godt tænke mig at lige prøve at spille med den.
Ja. Det er jo ikke så godt det der. Må jeg skal se, hvad han har. Det var også en AK, jeg døde med. Døde af. Og bare, vi køber en AK, for jeg vil gerne lige prøve at spille med den først. Det er så mine teams, der så kommer flere om. Og IP til det hele vil selvfølgelig stå i beskrivelsen og sådan noget. Okay, så skal vi lige over, okay, vi skal lige finde, hvor bomben er plantet hen. Okay, A. A, det her. Okay, det er ikke her. Jo, der. Og vi så en online. Nej, ikke en online, vi er mange online, men der er en tilbage. Og den der Mr. Nimsis. Ah, okay, fail. Hey. Jo, vi skal flægte nu. Jo, headshot. Nå, man. Nå, jeg fik headshot med en før. Det går sammen her. Se, det er sådan en smoke. Så ser den sådan her ud. Der er faktisk en, der ved, han må okay ting. Det var et flashbang. Okay. Der er noget, jeg ikke sådan rigtig forstår her. Se, man kan ryge ned igennem blok, så hvis man nu gerne vil derhen. Nå, okay. Dårlig eksempel. Det er også et dårligt eksempel. Så her, den her. 30 seconds left. Der man så her. Bum, så var han vejen igennem. Det forstår jeg ikke rigtig helt. Men, ja. Og I ser, jeg kan ikke selv få rundt den. Ja, så vandt vi for tiden noget at udløbe, inden personen også sætter bomben. Vi køber en dessert. Okay, let's go. Okay, vi starter med den her vej. Så kommer sådan her. Hopper man. Det der er godt, det er virkelig faktisk sådan en snyder fra Tryngeren. Der var en smoke. Så nu er smoken så ved at aftage sig. Seriøst kan... Nej, han kaster en granat nederen. Okay, bomben er plantet fra vores side af. Ja, der var der nemlig en fjende, der gik.
Okay, om 30 sekunder eksploderer bomben. Nederen. De nåede at decimere den, tror jeg. Vi kan lige prøve at købe sådan en her, så kan I se, hvordan den fungerer. Det er virkelig en snyde. Nej, bagfra. Jeg ved godt, det hedder behind you, men... Ja, fuck det. Ja, okay, vi er en tilbage for vores hold. Det ændrer jeg lige til 0. Vi tager sådan en der. Sådan en. Det har vi ikke engang råd til. Vi har 70 og tilbage. Oh no, jeg har bomben. Okay, så venter vi lige her lidt. Og vi går til A, tror jeg. Vi går... Jeg fik ikke engang ham med nederen. Og det var bare nederen det der. Ja, okay. Jeg har en MP5. Vi giver så meget blive meget nede lige nu. Nej, nederen. Nå, det var så alt, jeg havde for i dag. Ja, for den her gang. Ikke for i dag, for den her gang. Og I må måske undskylde, at der ikke kom så mange videoer op på det seneste, men jeg har ikke rigtig haft tid til det. Jeg har haft skole og andre ting. Ja, så det var sådan lidt i... Ja. Jeg har et par videoer liggende nu, så... Vi ses.